Det er tid at stå op. Køerne har opnået fine resultater på det fynske dyreskues åbningsdag i går fredag. Men nye konkurrencer venter forude, så der er ikke tid til at hvile på laurbærrene. Har vi egentlig børsten her til det der også, eller hvad? Det er kvægeavler Lars Iversen fra Nordfyn, der er udstilleren. De røde malkekøer skal gøres klar til dagens konkurrencer, og han sætter alle mand i gang. Jamen, vi er jo sådan ved at gøre det sidste, sådan at vi kan komme ind til besætningskonkurrencen, som skal foregå nu her omkring klokken 12. Og nu har vi, gør vi de køer klar, som vi forventer og skal bruge til selve konkurrencen. Lars Iversen deltager hvert år på dyreskuet i Odense, sammen med sin familie og en række medhjælpere. Dyreskud, det er jo en dejlig blanding af sport, egentlig også en masse arbejde og så en masse hygge og snak med kollegaer. Og så det, som jo også dyreskud i Odense fylder rigtig meget med, det er jo også snakke med de mennesker, som kommer forbi her. Men lige nu er der ikke tid til en hyggesluder med publikum. Der er travlhed ved køernes beautybox. Der er kun lige... Vi har kun det der shine der. Målet er at få køerne til at tage sig bedst muligt ud, når de om lidt skal bedømmes. Er det ved at være slut, det der? I udstillingsringen. Så al make-up'en tages i brug. Vi kan jo lige så godt få brugt alt det, vi har med herude. Jo. Kommer Maria og gør lidt ved hende også, eller hvad? Ja, hun får gøre en på. Det er marginaler, der kan afgøre det her på sådan en dag. Fordi der er rigtig, rigtig mange gode køer herude i år. Jakob, kan du prøve at se lidt derop med det forben derop? Kan du se, hun er lidt mørk der nu? En solid omgang hårlak på halespidsen. Ja, fint. Og familien Iversens køer er klar til at gå på scenen. Så okay, vi skal ind nu, siger de. Ja, det er så vi dem. Det er i orden. Hej. Så begynder vi lige at trække ned, ikke? Lars Iversen har 11 køer og en kvie med på skuet. I besætningskonkurrencen skal udstilleren sammensætte en gruppe af sine allerbedste køer. Der skal vælges mindst 3, men det er tilladt at stille med helt op til 6 køer. Det bliver vel 4 eller 5, vi kommer med. Det afgør vi faktisk lige når vi er på vej med at trække dem ind. Så der er lidt i det der, hvem ser lige bedst ud på det? På det klokslæt, vi trækker ind til bedømmelsen. Men lige nu, der peger den imod 5 dyr. Anna, vil du holde hende om lige, så vil jeg lige prøve at kigge en gang. På vej hen til udstillingsringen stopper Lars Iversen. Den allersidste vurdering af de udvalgte køer foretages sammen med svigerfaren Kai E. Jeppesen. Skal vi have byttet de 2 bæreste? Han har livslang erfaring som udstiller og dommer. Ja, jeg vil bytte de 2 sidste. Ja. Vi skal lige prøve at have byttet de 2 bæreste, så I står listen så rask. Ja. Der går baglen sug med hende der. Hvis du nu synes, at konen ikke helt passer til gruppen, når de nu kommer ud og trækker, eller du synes, at hun, hendes uger ikke lige er spændt rigtigt op, altså det kan være sådan nogle ting, der gør, at du så ændrer lidt på den taktik, som du egentlig har regnet med hjemmefra. Vi kører altså med det hold der. Jeg tror, det er rigtigt. Ja. Vi kører sådan her. Godt. Lars Iversen holder fast i at stille med det store hold på 5 køer, og nøjes med at ændre i den rækkefølge, som køerne trækkes i. Så skal vi bare have Maria ind her. Har du hende her? Ja. Så hjælper du tilbage på hende, eller hjælper du op? I besætningskonkurrencen deltager 4 malkekvægsracer. Sortbroget og rødbroget Dansk Holstein, Jersey og de røde RDM-køer. Der findes en vinder inden for hver race. Hos de røde køer er det Mogens Madsen, der sammen med en hjælpedommer står for bedømmelsen. Hvis man ikke ved ret meget om kvægeavl, ser man ofte på koen forfra.
Men den erfarne dommer gør det modsatte. Han kigger især på køerne bagfra. Yveret og benenes bæreevne tæller nemlig meget i bedømmelsen. Når kvægeavlerne trækker køerne rundt i udstillingsringen, er det ikke let at se på konkurrenternes køer bagfra. Derfor kan det være svært at vurdere, hvor gode chancer man selv har i konkurrencen. Du kan måske godt sådan fornemme, hvor er den hårdeste konkurrence, der ligger hen. Og jeg synes, det er svært, når man går det ud selv og så se lige nøjagtigt. Vi ser dem jo ikke sådan decideret bagfra og på scenen på samme måde, som dommeren gør. Så det er svært egentlig og helt nøjagtigt at danse et indtryk af det ud. Dommeren begynder nu at stille køerne op på en lang række. Lars Iversens 5 køer trækkes dog stadig rundt. Det er et godt tegn i forhold til vinderchancer. Dommeren placerer da også Iversens køer for sig selv, sammen med 2 andre besætningsgrupper. Nu falder afgørelsen. På tredje pladsen, der sætter vi Lars Bebes gruppe. Og det er jo køer, der typemæssigt, lemmemæssigt er rigtig gode, men med hensyn til malkeorganer, der har vi et par grupper ovenfor, som nok lige er en kende bedre. Så er det jer to her, Folmer Rasmussen og Lars Iversen. Nummer 2, det bliver så Folmer Rasmussen. Ja. Og det vil så sige, Lars Iversen bliver nummer 1. Og det er jo 2 grupper, når de er ude at gå. De har en rigtig god type, og de præsenterer deres yver rigtig godt. Lars Iversens er typemæssigt sådan helt ens, når de går derud, og de har nok også lige en kende bedre malkeorganer end gruppen på anden pladsen. Men det er tæt, og det er flot. Har været en flot konkurrence. Tak skal I have. Og så klapper vi af de røde. Man håber jo selvfølgelig altid på, at det vil gå godt, og selvfølgelig vil det både glad og stolt over det, ikke også godt. Så skal vi have Christian over ved de ældre køer. Ja, jeg går allerede. Sønnen Christian er 13 år, men allerede en erfaren trækker, der fører sin ko over til den næste konkurrence. Og jeg skal jo i den midterste gruppe. Det er i hvert fald sammen med Louise, kan vi. Her gælder det den enkelte ko. Lars Iversen har 4 køer med i den såkaldte modelko-konkurrence. Og de gamle køer, de er deroppe. De deltager, fordi de fik ærespræmie ved åbningsdagens indledende bedømmelse. Det er således kun de allerbedste køer, der er gået videre til finalen. Lars Iversens kone, Ulla, kommer ind i ringen med vand til trækkerne. Hvad mangler du? Jeg tror, at det var Anja, hun fik det lidt skidt. Jeg ved ikke, om hun er på vej ned efter en hat. Hun kan sagtens trække en ko, men foretrækker at være i kulissen, hvor hun spiller en væsentlig rolle for holdet. Jeg plejer at holde øje med tider og hvem, der skal trække hvad, og mangler vi en trækker, og er der en af børnene, der kniver med, at de kan styre en ko, jamen så finder jeg lige en, der kan hjælpe og sådan lidt. Altså, det er mere min rolle, og nu er der rigeligt med trækker, og vi har en masse rigtig søde unge mennesker, som interesserer sig for dyreskue, og som meget gerne vil hjælpe os, og så synes jeg, at de skal have lov. Så vil jeg hellere gå bag ved at kigge på. Men det var flat, at I kunne stille med fem. Det var lidt blæret, var det ikke? Nej, det er i hvert fald ikke derfor. Men der er også nogen, der siger, at når I har så mange med, så kan I altså ikke være bekendt kun at stille som 3. Så det er altså ud for det, vi har gjort. Mens trækkerne får sig en snak om den veloverståede besætningskonkurrence, er udvælgelsen af modelkøerne ved at gå i gang. Og hende der, hun er for grove. Det går ikke med de ben der. Køerne er inddelt i 3 alderskategorier. Over 4 år, 3-4 år og under 3 år. Lars Iversen har køer med i alle 3 grupper. Du må godt trække ud. Tak. Ja, skal vi sende Johan ud? Ja. Det kan vi lige så godt. Ja. Vi siger tak til Johan. Dommeren begynder at tynde ud i antallet af deltagere. Lars Iversen er blandt de trækkere, der bliver bedt om at forlade ringen. Du må gerne trække med Lars over. Koen, som Lars Iversen selv træk, er ude af konkurrencen. Men de 3 andre er stadig med. Blandt andet den ko, som Christian trækker. Og selvom han har gjort det mange gange før, kan det være svært for hans far at forholde sig passivt.
Skal jeg lige gå ind og hjælpe ham lidt? Tror du ikke? Christian? Christian? Hvis du kan få bagbenene til at stå lidt bedre, ikke? Hvis du kan få bagbenene til at stå lidt bedre, så vil det være fint. Bagbenene til at stå lidt bedre. Så. Ja. Endnu en finale er afgjort, og vi er jo inden for RDM i den situation, at vi udpeger tre vinderkøer, tre modelkøer, eller alt efter, hvad man nu vil kalde det. Og det vil sige en ko over 4 år, en ko mellem 3 og 4 år, og en ko under 3 år. Og vi har sorteret nogle køer fra, så vi har de tilbage, der nu står her, og skiltet det fortæller jo så, hvor koen den hører til. I ældste afdeling her, hvor der jo var mange med fra starten, der har vi så koncentreret os om de her tre rigtig gode køer, som er tilbage. Katalognumrene, jeg kan ikke se på huerne, men det er jo rigtig gode, det er holdbare køer, og også køer jo, som bevæger sig godt, og det som vi også godt kan lide, har noget udstråling, når de går rundt herinde i ringen. Men vi skal jo have fundet en vinder. Vi skal jo lige klappe på en af jer, og vi tager koen i midten, 410, som den bedste ældre ko. Den har udstråling, når den går. Den har rene lemmer, et godt yver. Den har egentlig nogle meget velplacerede og velformede patter. Første plads til Christians ko i aldersgruppen ældre køer. I de to andre grupper har Iversen også en ko med i den sidste udvælgelse. Så kan vi lige lade hånden gå hen, og det er den mørke ko her, 486. Men det bliver kun til den ene førsteplads. Tabte du med to køer, eller vandt du med en, eller hvad? Jeg vandt med en. Sådan har jeg det trods alt. Og det, jamen, vi er godt klar over, at det er jo skarp konkurrence, ikke? Og jeg synes, at der er ikke noget at sige til afgørelserne. Så jeg mener bestemt, at vi vandt med en. Det var fantastisk. Sidste år blev jo nummer to, så jeg tror, jeg vandt. Da dommeren kommer hen og skal klappe på koen, er du så sikker på, at det er din ko, han klapper på? Nej, fordi han tog først hånden over til en hvide, og tænkte, shit. Men så da han klappede på en, der var jeg det mest lettede menneske på hele jorden, og mest glade menneske på hele jorden. Det er godt, Christian. Vi skal vist lige have modeldyrene derovre til fotograferingen sammen med mere. Tid til vinderbilleder og lykønskninger kollegaerne imellem. Jeg ved ikke. Tak. Det var en ære at vinde mod dig. Det er godt. Det fynske dyreskue er som landets andre dyreskuer meget andet end kvægkonkurrencer. Der er også masser af heste, får, geder, kaniner og fjerkræ. Ja, sågar æsler og bisonokser. De 58.000 gæster, som i pinsen besøgte det 3 dage lange dyreskue i Odense, kom også for at smage på fødevarer, se på maskiner og opleve de mange forskellige aktiviteter, der hører til et moderne dyreskue. Som garvede udstillere er familien Iversen på hjemmebane over hele dyreskuepladsen, som de alle nyder at opleve, når kvægkonkurrencen er overstået. Nu er vi jo på det fynske børnedyreskue, og det er et rigtig, rigtig stort dyreskue. Der er virkelig nogle ildsjæl, der brænder bag det her børnedyreskue på Fyn. Det foregår på meget på frivillighedsbasis også, altså. Det er en aktivitet, hvor der virkelig er gang i det hele tiden, synes jeg, herovre. Og derfor er det altid spændende lige at komme over og se, hvad har de med i år af forskellige ting. Vores nabo har taget en dværgvædderkanin ud, som vi har et lille kendskab til, fordi det er min kanins søn. Det er jo gået ret godt, den har fået en ærespræmie, som man kan sige. Og det er sådan ret overraskende. Så er det jo kaniner og marsvin, og hvad har vi af hobbydyr, som de har lyst til at vise frem. Og så er der jo frem for alt rigtig mange heste og ponyridning og konkurrence. Det er der også en masse af. Og der var 0 fejl i. Og tiden 1. Der er forhåbentlig noget for alle aldersgrupper. Og det, der i hvert fald er vigtigt, det er, at vi får de her børnefamilier herude, som oplever og som får den lidt fornemmelse af land og landbrug. Og det er i hvert fald børnedyrskuddet med til at virkelig at trække rigtig, rigtig mange ind. Fra børnedyreskuet går turen videre til fjerkræklubben,
Her udstiller familien Iversen også. Jeg har en enkelt hane med. En New Hampshire. Stor New Hampshire. Rød hane. Og hvordan er det gået med ham? Ja, han har fået 21 point, og det er jo ikke topkarakter, så det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men jeg var godt klar over, at han ikke ville komme helt op, for han er ikke stor nok. Så han er ved at borne lidt præg af, at det har været en hård vinter, han er gået indenfor, så han har ikke fået lov til at blive stor nok. Det er hans størrelse og hans volumen, der er han er falden på. Jeg udstiller også høns, jeg udstiller guld sortbånd dværvejendotter. Og hvordan er det gået? Det er jo, det kunne have gået bedre. Min hane er rigtig flot i år. Hvis vi udstillede ham alene, kunne han have fået toppoint og virkelig været noget op. Men fordi min høner ikke har været så god i år, så er han rykket lidt ned. Hvad betyder mest for dig, at udstille hønsene eller trække med køerne? Det er svært, men jeg synes, det er lidt mere at trække med køerne, for der står man med dyret hånd her, skal man bare sætte med ind i buret, og så kommer man tilbage igen, når dyret skal slut. Svineavlere udstiller ikke som kvægavlere avlsdyr på dyreskuet. På grund af risikoen for spredning af smittefarlige sygdomme, må grise, der har været væk fra gården, nemlig ikke vende tilbage til besætningen. Der er derfor kun enkelte slagtesvin på dyreskuet, hvor Landbrug Ungdommen arrangerer grisevæddeløb. 3, 2, 1. Værsgo, klokken er sat, og vi ser. Og så er det jo altså spændende. Det er jo en af de der store publikumssucceser på dyreskud, altså grisevæddeløb. Og det er jo en sikker træffer hver eneste år, hvor folk er gode til at komme op og se. Og det er jo forskellige gårde, der stiller en gris til rådighed til det her grisevæddeløb her. Og det bliver afviklet sådan flere gange i løbet af dyreskud. Og det er som regel sort af mennesker rundt omkring ringen, som I kan se her i dag også. Men hvorfor er det, man ikke udstiller gris, ligesom I udstiller køer? Jamen oprindeligt så gjorde man jo også udstillet mange gris, men i dag der foregår avlen på et helt andet niveau. Og så er der jo det omkring det sundhedsmæssige i at udstille grise. Det gør man ikke, fordi man vil ikke have mulighed for at tage dyrene med hjem igen. Så de bedste avlsdyr, dem udstiller man ikke. Dem beholder man hjem, og så tager man dem derfra. Så det med at grisevæløb, det er sådan en kompensation for det der med også at vise gris. Det er ud og så vise gris på en helt anden måde. Formidling er også formålet på mejeriet Arlas Stand, der er udformet som en naturfestival, hvor Arlas mælkeproducenter går i dialog med forbrugerne om bestemte budskaber. På sådan en stand her, der drejer det sig om at give børnefamilien en god oplevelse af Arla Foods. Og på en god måde for dem ligesom til at opleve, Arla Foods er også en del af naturen og tager ansvar for naturen. Oplever, at mælken, det er altså ikke noget, der kommer fra himlen, det er fra butikken. Det er noget, der kommer fra græs i sidste ende, og igennem en ko, så bliver det et fantastisk produkt. Vi har mælkebarn herovre, hvor man kan få alle fire sorter af mælk, og det vil sige, det er utroligt populært. Børn får et armband på, hvor det står tættere på naturen, og det giver så adgang til mælkebarn, og de får oplevelsen. En god konkurrence, hvor børnene kan gå rundt på standen og læse om Mariehønen, og hvad Mariehønen har af gode sider, og hvem den fjender er. Og det giver sådan en oplevelse, som forbruger, håber jeg i hvert fald, er, at Arla, det har noget med naturen at gøre. Mælken, det har noget med naturen at gøre. Og det budskab, vi er glade ved at kan sende. Og dyreskuekonceptet, det er jo der, hvor land og by, de mødes. Og vi får en god dialog med hinanden omkring den måde, vi agerer som landmænd. Men hvor også vi som landmænd får en oplevelse af, hvad er det grund, forbrugerne forventer os. Og den brydning, den er utrolig vigtig for os i landbrugserhvervet, uanset om du står Arla på min kasket, eller det er almindelig bonde. Dyreskuet er også socialt samvær over en bisonburger og sammen med venner, der måske ikke kender så meget til hverdagen på et landbrug. Her i Odense, der møder vi jo enormt mange mennesker, vi kender. Og vi har rigtig mange gode venner, der kommer herud og kigger, bare for at se, hvordan det går os. Og også sådan generelt komme på skuet. Og det er sjovt. Altså Christians skolelærer kommer herud og kigger, og vores venner kommer herud og klassekammerater og... Det er rigtig sjovt, når de kommer ud og også følger os, hvordan det går os. Og også, at vi får formidlet det her dyreskue til dem, der ikke har med landbrug at gøre. For det er vi jo ikke de fleste af mere. Det er jo en 40-50.000 forbrugere, som er ude og besøge landbruget i de her tre dage. Så det er på en måde er det jo helt unikt, at vi kan komme i kontakt med så mange mennesker, som får en fornemmelse af, hvad er landbruget, og hvad er vi for nogle mennesker, der arbejder omkring landbruget. Og hvad er det for nogle dyr, vi har med at gøre? Så går Rikke op det, der hedder en stand, som jo sjovt nok betyder, at hun skal stå oven i hesten. Dyreskuet runder dagen af med et stort aftenshow. Et af højdepunkterne i showet er den uformelle kåring af herr og fru Måneskin,
skuets kønneste tyr og ko på tværs af alle kvægeracer. Ja, det eneste, vi kan gøre nu, er, at vi skal have shined hende af. Christians vinderko er blandt de udvalgte deltagere, og selvom hovedvægten er lagt på underholdningsværdien, bliver koen efter en lang eftermiddagslur gjort grundigt klar til at komme i ringen igen for fjerde og sidste gang i dag. Jamen, du må jo godt kigge lidt på, om de er gjort klar, om de kørende er sat op til konkurrencen, ikke også? Lars Iversen har på vegne af dyreskuet truffet aftale med den kendte modedesigner Jim Lyngvild om, at han skal finde skuets smukkeste tyr og ko. Så kommer der nogen, der har de sortbrød, de er hvide og mørke. Han ved intet om kreaturer, og det er først lige op til kåringen, at Lars Iversen får mulighed for at give den nye dommer en kort introduktion til opgaven. På herresiden, der kommer der jo fem tyr af forskellige racer. Du finder det dyr, som du jo synes er mest interessant. Det er en skønhedskonkurrence, det her. Det kan man godt sige, ja. Ved I hvad, gør I dem klar, og så kan vi lige så godt begynde at samle sig ud, sådan at vi kan gå nogenlunde og samle det ind. Jeg går ud fra kødkvæsfolkene, de er også klar med deres tyre. Kødkvæs? Sagde du kød? Kødkvæs, det er de tyre, ikke? Ja. Altså, det skulle jeg måske også have sagt til dem. Altså, de tyre, der kommer ind, de repræsenterer kødkvægsraser. Okay. Og køerne, der kommer ind, de repræsenterer kun malkekøer. Jeg kan jo kun gå efter, om de har gode patter. Ja. Det er det eneste, jeg ligesom har noget at sætte op imod. Ja. Så må du jo godt... Kan køer have silikonepatter? Nej. Hvis ikke de har gode nok patter, kan man så give dem silikonepatter? Det kan man ikke. Nej. Vi kommer ind alle sammen, men vi lader lige tyrene komme ind først. Ja, du bestemmer, hvad der er. Du vil have rækfødet, du vil have ind i år nu. Vi skal lige have den der med jer. Christian! Som en af de sidste kommer Christian også ind i ringen. Ja, så går vi bare ind i. Du kommer bare med hen, Christian. Ej, hvorfor er han så sur, ham der? Han er ikke sur, han er bare sådan lidt opstemt. Er det pigebørnene? Nej, det er drengebørn. Det er de andre drenge. Ja. Er de slemme? Jamen, det kan jeg heller ikke lide. Ja, kan man godt ham her? Ja, sagtens. Ej, hvor er du fin. Og krøller er det nye sort, vil jeg sige. Det er så moderne med krøller, ikke også, din skat? Ja, det er det. Ja, det er det. Det er det. Jeg ved faktisk noget nær ingenting om køer. Jeg har været på en kofarm en gang og muge ud og malke med min gode veninde Masha Wang. Men ud over det, så har jeg faktisk ikke stor kendskab til dem. Ej, ja, du er en stor dreng, hva? Og hvor mange kilo bøffer sidder der på sådan en? 1245 gram bøffer. Hold nu fast. Og er det opstemthed, eller er det surhed? Nej, det er opstemthed. Er det køerne? Ja, det tror jeg. Det er den fabelagtige frække ko, der står der. Nej, nu skal han ikke komme for godt i gang, ham der. Det vil jeg ikke så gerne have. Måske det er mig. Jeg ved det ikke. Kunne det jo være? Kan du se forskel på, om det er en tyr eller en ko? Nej, jeg kan ikke se forskel på noget som helst. Altså, det kunne lige så godt for mig have været en intet køn, det der. Men den er pæn. Altså, det er jeg ret ligeglad med, hvad det er. Men er det en tyr, det der? Ja. Okay. Hvad tror du, de landmænd, der nu kommer med deres aller fine tyr, de siger til, at det er dig? Jeg vil så lige sige, at jeg kan godt se, at det er en tyr. Nu jeg kigger lidt ekstra efter. Man skal faktisk ikke kigge særlig meget efter, før man ser, at det er en tyr. Jeg kan se, der er lidt mere end på mig dernede under, så hold da kæft. Og hvad er det for en her? Stanger den? Nej. Hvad hedder den? Den hedder Jupiter. Den hedder Jupiter. Gode faste ben, den Jupiter der. Og så er det pigebørnenes tur. Nej, se. Og de bider ikke, vel? Bider de? Nej. Nej, vel. Det gør I ikke. Og hvad, du er ikke så gammel, eller hvad? Åh, det er bare en jersiko. Det er en jersiko. Okay, det er røde. Det er jersikoer. Køer. Kor. Ja, det er godt. Hvad siger du til mig? Jeg tror lige, jeg skridter. Jeg skal om og se patter. Store, mælkefyldte patter. Det er ikke tit, jeg ser på det, vil jeg sige.
Jeg bliver nødt til at gå efter sådan nogle fuldstændig æstetiske ting. Ser koen smuk ud? Hvad tiltaler mig? Jeg har jo lige set en limousineko derovre. Den er jo fantastisk stor. Og så er der en Herford, som jo har smukke krøller. Så det bliver lidt om, hvad synes jeg er moderne lige nu i mediebilledet. Krøller er for eksempel meget moderne, så det kunne være, at Herford-koen har store chancer der. Så jeg må tage det sådan lidt på gefylen. Jamen, jeg er jo et dumt svin. Lige meget hvad jeg gør, så gør jeg det jo sikkert forkert, og så er der nogen, der bliver ked af det. Og jeg ved jo ikke, hvad jeg skal gå efter. Hvad skal jeg gå efter? Skal jeg gå efter store patter? Eller skal jeg gå efter faste ben? Eller hvad skal jeg? Jeg må gå efter den indre skønhed hos pigerne. Det skal man jo huske, at skønhed kommer altid indenfra. Og jeg tror altså, at jeg bliver nødt til at give prisen til den dame, der står der. Hun er godt nok smuk. Stor og fast og meget velproportioneret. Some lady. Så skal vi over til drengene. Og det bliver straks sværere. Fordi de er jo så forskellige. Og det nemmeste vil jo nærmest være at sige, at sådan en som limousinkoen herovre vinder. Fordi at den er jo bare så fantastisk med sin smukke, smukke aftegninger. Krøllerne er jeg jo også fuldstændig pjattet med herovre. Og den var så sød, den der. Den kunne jeg sgu så godt lide. Så er der den lille, som bare altid er den, der nærmest bliver overset, fordi han er så lille, men han er så sød, ham her. Og så vil jeg så sige det på den måde, at mit eget hjerte, det står altså nærmest sådan en... Ej, nu gik jeg tættest på den. Uha. En skotsk højlandskvæg. Jeg har altid elsket skotsk højlandskvæg, siden jeg var helt lille. Men. Jeg tror... Nej, det bliver sgu limousinen. Det bliver limousinen, der får lov at løbe sejren. Godt, Basse. Du har vundet. For du er sådan en stor, flot, kæld fyr. Ja, det er du. Tillykke. Og jeg ved, der er dækner, og der er gaver, og der er alting. Skal jeg hjælpe med i dækken et eller andet sted til herren? Skal jeg hjælpe med at bedække herren? Det skulle ikke være første gang, han har prøvet det. Jo, i hvert fald, hvis vi snakker en tyr. Der er det, kan jeg love jer, det er første gang. Hvordan angriber man sådan en? Sådan der. Du lægger sådan her. Er det i orden, Ole? Ja. Så, god tyr. God tyr. Det var meget sjovt. Man så Jim Lemmy, dem jo var meget sjovt, så det var meget fint. Men havde du regnet med at vinde? Nej, det hedder ikke. Der er mange køer, men jeg synes, det er en rigtig vinder. Det er en flot ko. En travl dag på det fynske dyreskue er slut. Og familien Iversens røde præmieko kan endelig gå til ro efter en lang dags konkurrencer.